Sune og den forsvundne fjernbetjening. Samme svobermand. Ja, jeg har det også herligt. Dog, der var den jo. Hold øje med den. Hold nu øje med den. Hvor blev den af? Jeg ved det ikke. Jeg tror, den blev... Hey, du. Det her er et farligt område. Hvad? Herinde skal alle arbejderne gå med beskyttelsesbriller og hvide kitler. Og hvor sejt. Forklædninger. Gratis beskyttelsesbriller. Det kan være hvor som helst. Som for eksempel lige der. Åh, nej. Goddag.
dig, Sune? I to! Rør jeg igen, Tomme! Jeg har problemet, chef. Jeres gerninger har reddet denne bladidibla. Derfor som direktør for bladidibla til jer modige bladidibla prisen som månedens medarbejder. Det var mig, der trækker håndtaget. Nå, men så værsgo. Den er til dig. Nej, du skal hedde Richard. Vil det være muligt, at vi også kunne få den der? Hvis jeg kunne bestemme, bladidibla. Derfor er jeg nødt til at sige... Næh. Øjeblik. Gunnar, giv mig den. Han hedder altså Richard. Så giv mig Richard. Hvad nu, hvis vi gav dem den her? Tja, jeg har aldrig været månedens medarbejder før. A 9-year-old metro girl has a... Hvor kedeligt. Der er aldrig noget godt i TV. Hey, Sune, der er kun én ting at gøre, og det må gøres i en fart. Hvad? Farvel. Åh, nej, ikke